Velkommen til den her video om, hvordan vi kan lave versionsstyring ved hjælp af GitHub og brackets. Det overordnede workflow går ud på, når vi skal arbejde med versionsstyring og når vi arbejder med GitHub, at vi arbejder i det, der hedder et lokalt repository. Hver gang vi har lavet nogle ændringer, så pusher vi de her ændringer til GitHub. GitHub og Git holder styr på hver eneste commit, vi laver. Det vil sige, at de holder styr på alle de ændringer, så vi senere kan gå tilbage i historien. Fra GitHub kan vi pulle det, vil sige, at vi kan trække de filer, vi har lavet. Og lokalt vil vi så, og i det her tilfælde er det brackets, vi bruger som vores workspace, vil vi så arbejde med vores filer. Når vi har editeret en fil, så skal vi først tilføje den til vores repository. Efter vi har tilføjet den til vores repository, committer vi den, og så pusher vi den igen op til GitHub. Så det vil sige, at vi har altså sådan et kredsløb, hvor vi arbejder med nogle filer. Når vi er færdige, så gemmer vi dem, committer dem, pusher dem til GitHub, og derfra kan vi så igen trække dem tilbage. Og hele ideen med det er jo, at dels at vi kan lave versionsstyring, men også at vi kan være flere, der arbejder sammen om vores filer. Selve terminologien i GitHub, vi har det, der hedder et repository, og det er et, kan man sige, et sted, et bibliotek, et directory, hvor der bliver holdt styr på alle de forskellige versioner, vi laver. Så hver gang vi laver et commit, så bliver der ligesom gemt en ny version. En branch, som vi skal kigge på lidt senere, er en gren. Det vil sige, at i mit repository kan jeg lave forgreninger, sådan så jeg kan arbejde med eller arbejde uafhængigt af min master branch, som er hoved, kan man sige, grenen i alle repositories. Jeg kan lave branches, som gør, at jeg kan arbejde sideløbende med og arbejde uden at forstyrre min master branch. Fork går ud på GitHub, at jeg kan lave en klon, kan man sige, kopiere andre menneskers repositories og få dem ind som et repository på min egen GitHub-konto. Og klone går ud på, at jeg fra mit repository kopierer, kloner et repository ned på min lokale maskine, sådan så jeg kan arbejde med mine filer. Nederst i slidet her er der et link til den her terminologi, hvor I kan læse mere om det. Commit. Det handler om, at hver gang jeg har lavet nogle ændringer og gemmer dem, så vil jeg committer jeg min ændring. Det vil sige, jeg får mit repository til at huske, at her skete der en ændring. Når jeg laver en commit, så skriver jeg også en lille commit message, som fortæller, hvad handler den her ændring om. Så jeg altid kan gå ned og kigge i mine commits og se, at det var her, jeg gjorde det, det var her, jeg indsatte menuen, det var her, jeg gjorde noget andet. Okay, den her version vil jeg gerne tilbage til. Så kan jeg pushe, eller så kan jeg pulle, mener jeg. Så kan jeg pulle, hente mit de ændringer, der er lavet i mit repository. Push kommer efter commit. Når jeg først har committet, så pusher jeg til mit GitHub, sådan så min nye version kommer op og ligge på GitHub. Når jeg arbejder i brackets,
så kan jeg med fordel bruge det her workflow, at jeg starter med at oprette et repository på GitHub. Derefter opretter jeg en lokal mappe. Inde i brackets kloner jeg mit repository til den lokale mappe via brackets. Så kan jeg redigere mine filer, så gemmer jeg dem. Det er add, så committer jeg dem, og endelig pusher jeg dem op til mit repository. Jeg har lavet en lille video, som gennemgår det her workflow, og som ligger her i bunden af mit slide. Hvis jeg allerede har lavet et lokalt repository, har sagt init inde i brackets, så kan jeg stadigvæk godt arbejde med GitHub. Det workflow, jeg så bruger, går ud på, at jeg ude på GitHub opretter et repository, og en meget vigtig ting, det er, at det skal være uden en readme og en gitignore-fil. Når jeg har oprettet det her repository, så laver jeg en new remote, hvor jeg så bruger urlen til mit GitHub repository her som remote, så kan jeg committe og pushe, og så kan jeg arbejde fuldstændig, som jeg plejer at gøre.